Det her er Peugeot 3000. Jeg kan sige rigtig mange fine, fine ting om. Min personlige favorit, det er ved 3008'eren. Det er kabinen. Og det er både fordi, jeg synes, den er fedt designet. Sådan fede former, og det er meget designet, men det er ikke overdesignet, og det ser godt ud, og materialekvaliteten er lækker og sådan ting. Men det, alt hvad skal lide ved den, det er det heroppe. Det er iCockpit. Skruer ned for hep-happen. Det fungerer nemlig decideret fremragende. Og det fede er variationsmulighederne. Nu står den på personen, nu står den på navigation, ikke? Så kan jeg køre den over, sådan, så jeg gerne vil se instrumenterne tydeligt. Swing! Så har du speedometer herover, omdrejningstæller, skiltegenkendelse og speedometer i midten. Og så når jeg kører ud, og i stedet for det har brug for min navigation, drejer jeg hernede på rattet, der er sådan en drejknap her, så kører jeg herned, navigation, swing! Så har vi speedometer herude, omdrejningstæller herover, stort kort i midten over, hvor vi er. Altså det synes jeg er ret overskudsagtigt. Må jeg indrømme. Minimal, så har du bare speedometeret i midten. Og det fede er, det koster ikke en formue ekstra. Du skal ikke have en zillion forskellige andre smarte pakker for at få lov til at få det her. Nej. Sådan er instrumenteringen bare i den nye 3008. Og det er ret fedt. Og det er godt gået, Peugeot, at de har sørget for at gøre det sådan, demokratisere den her slags digitale instrumenteringer. Så det er det, den her bil, jeg er allermest begejstret for.